C-værdien er afgørende for, hvor parablen skærer y-aksen. Her ser vi en C-værdi på 3, eller her ser vi, at parablen skærer y-aksen i 3, og dermed har en C-værdi på 3. Hvis C-værdien var minus, f.eks. minus 1, så ville den have ligget hernede i minus 1 på y-aksen. A-værdien er afgørende for, hvor bred parablen er. Jo mindre en A-værdi, jo bredere er parablen. Her ser vi to parabler, hvor den ene er smallere end den anden, og det vil sige, at den smalle har en højere A-værdi end den brede. Og hvis A-værdien er negativ, så vil parablen se sådan her ud. Altså ligge omvendt. For at understrege vores pointe fra før med, at det er A-værdien, der har, eller jo større en A-værdi, jo smallere er parablen. Så har vi lige sat den ind i GeoGebra, hvor vi kender A-værdierne, og så kan vi se her, at den største A-værdi er smallest, 0,2, og den mindste A-værdi er den bredeste. Og for at sikre os, at der ikke er nogen andre ting, der sådan spiller ind, så har vi givet dem begge to samme B- og C-værdi. Toppunkt. For at finde toppunktet skal man bruge en x-værdi og en y-værdi. Man starter med at finde x-værdien, som findes ved at sige minus din b-værdi, dividere med 2 gange din a-værdi. Så har du fundet din x-koordinat, og den skal du så bruge til at finde din y-koordinat. Så tager du din x-koordinat i anden, ganger det med a, din a-værdi, plusser det med din b-værdi gange x, altså din x-værdi, og plusser det med din c-værdi. Så har du x- og y-koordinaten, som du kan skrive ind i GeoGebra, og så får du et punkt, og det er så din toppunkt. Rødder. For at beregne dine rødder, der skal du bruge dine koefficienter til at finde diskriminanten til at finde dine rødder. Du tager dine koefficienter A, B, C og finder diskriminanten her ved at sige din B-værdi opløftet anden minus 4 gange din A-værdi gange din C-værdi. Så har du diskriminanten. Og diskriminanten skal du bruge hernede, hvor du tager minus B, så plusser vi lige først, plusser kvadratroden af D, altså diskriminanten, og dividerer det med 2 gange din A-værdi. Og i den anden, der tager du så minus din B-værdi, minus kvadratroden af diskriminanten, dividerer det med 2 gange din A-værdi. Så får du to tal, som er de to rødder, fordi parablen skærer 2 gange på x-aksen. Så, da vi lavede det her kast udenfor med tennisbolden, der endte vi så med de her 3 koordinater her, som I kan se, hvordan vi har x-værdierne stående her, vi har y-værdierne stående her. Vi brugte så x-værdierne til at fremstille 3 ligninger med 3 ubekendte, som så er de 3, der står her. Og på den måde, vi gjorde det på, det er, at en normal formel for en angrebslinje, den lyder ax i anden plus bx plus c. Og eftersom at her, der kender vi x-værdierne, så sætter vi bare dem ind. For eksempel her, der tog vi den første, så satte vi x ind der. X i anden gange 1, det giver bare, eller 1 i anden gange 1 i anden, det giver bare 1, og så gange a, og så videre, så videre, så videre. Og så endte vi så med, at det så sådan her ud. Og så det, vi valgte at gøre først, det var, at vi isolerede c. Så indsatte vi så c-værdien ind i ligning 2 og 3. Så efter det, så valgte vi så at isolere b i ligning 2, som vi så satte ind i ligning 3 og 1. Så da vi havde gjort det, der valgte vi så at isolere a i ligning 3, og sætte ind i ligning 2 og 1. Da vi så havde gjort det, og vi havde regnet på det, så endte vi med en a-værdi på minus 0,0484, og en b-værdi på 0,5531, og en c-værdi på 0,6453. Og så den måde, man opstiller en angrebsligning på med det her, det er simpelt, at man bare siger, ved a-værdien, der siger man bare x i anden, ved b-værdien, der siger man bare x, og c, det er bare c. Så stiller man den op, taster det ind i GeoGebra,